Sådan. Så er der fisk. Fisk! Øj, den kæmper godt. Men det er en lille sur en. Den laver nogle gode hovedrystes, men jeg tror ikke, den er særlig stor. Det er den heller ikke. Oj! Kom her, lille ven. Sådan. Dagens første fisk i net. Ikke det er en stor fisk, men ja, den er der. Sådan der. Så Tim Engelkrog, vi er nu fremme med en fisk. Skal vi lige se på den lille smuk saks her. En lille en. Hvor er den fin. Den har fået klippet fedtfinden væk. Kan se. Jeg lægger gennem, så den er blevet udsat. Sådan her. Vel igen. Just in the jawbone. So this one wouldn't have gone anywhere. Oh, what a nice beauty. Sådan. Ja, tak. Er den god? Nej, lille en. Den er ikke glad for det der. Nu skal jeg lige have styr på det. Nej! Hvad fanden har jeg lavet? Kom her. Det var da et amatøragtigt indtag det. Der er bare line overalt. Skal vi se, om jeg kan få dig fri, lille ven. Sådan. Ja, der er en god en her. Så. Oj. Den er pæn, den der. Nej, det er den så ikke. Hold da op. Hvad fanden er en regnbueørred at fange? Hvad? Ja. En lille dansemus. Det tog den meget hårdt kontant, den der. Så, stop. Der igen. Så var den der. Nu skal den ikke falde af igen. Rolig nu, lille ven. Det der. Hvad siger du? Altså, det er jo helt op at køre. Det er... De kan ikke lide det, kan jeg bare sige så meget. Sådan der. Det er alt det, den har lyst til.
står stille, så lader bremsen bare arbejde. Så kommer jeg lige over på siden her. Det er så fint. Lad den få lov. Så bare stå der, og så bare fejl den der. Når den giver den lov, så tager du den ind, og så lader den bare arbejde ud igen. Og her er den lige der på. Den er fin fastbræk. Sådan, kom så. Så. Er I klar med nettet igen, piger? Jeg tror, den er mindre, den er. Eller hvad? Skal vi se. Ja, den var en fin stang. Hov, jeg sprang den af igen. Ja. Ikke de dårlige, heller ikke de små. Ej, den er også for lille, den der. Har lige tanken her. Sådan! Det er helt skørt, det her. Er den for lille? Nej, det ved jeg ikke. Tror jeg, den sprang af. Nej, der kommer en ny på igen. Hold op. Det er så vildt, at det kan bøje stangen så meget. Det er fint, den der. Nej, det er en fin størrelse. Ja, sådan der. Det er samtlige kasse, vi nu kan krane de her makrel op. Er I klar igen, piger? Ja. Sådan. Ej, det er en pænere end den der. Vil du kysse den? Ja, det er en fin, den der. Den skal vi ikke have smidt væk. Sådan der. Sådan. Man må ikke bande på YouTube. Så bliver vi bandlyst. Nå, den er hidsel, den der. Jeg er hidsel. Ja, nemlig mig. Ja, den er også fin, den der. Sådan. Det siger, det er bag ved os nu. Oj, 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 oj. Er det den samme, der lige tog ved en krog, eller hvad? Hold op, altså. Ja, den er også for lille, den der. Eller hvad? Er der bid? Ja. Så hiver den vand over. Så prøver jeg. Altså på UL-stang, det er altså mega sjovt. Den er fin, den der. Jeg er bid! Sådan, op en. Mor, Maria er bid! Hold nu. Så fint, Maria, så fint. Nej. Jo, den er... Ej, den er flot, den er, Maria. Den er sindssyg. Ja, jeg skal lige have net herovre. Ej, hvor er det tosset.
Der er nogen hjemme. Jamen, Vi har 2 fisk på krogen, så vi skal lige vente. Der er lige en lille holdeplads og parkering. vi skal Rosa, skal I trække din net ud? Nej, behold det. Men Maria skal også blive, det er også fin størrelse. Det er meget fin størrelse, så. Sådan! Stille og roligt, stille og roligt. Jeg kan ikke blive. Så op, ja lige præcis sådan her. Og så den op igen. Ej, den er flot. Den er flot, makrel. Op den. Spænd ind igen. Ja, det er godt. Sådan. Og nu med Maria. Sådan. Jeg har brækket min ryg. Tillykke med det. Tak. Sådan der. Den skal ud igen. Fisk! Sådan. Øj, det er en god en, det der. Fordi min bremse, den er godt spændt til. Så hvis den kan tage bremse nu, så er det en god fisk. Nu skal den bare blive på kroget. Og så har vi det helt stille og roligt. Ja, nettet frem. Sådan. Den går dybt. Jeg tror, det er meget fint. Målfisk. Ja. Den er ikke glad for det. Kom her. Fin blankfisk. Ja, tak. En selvfølge. Det er da også en fin fisk. Det er nogle fine fisk, vi har fanget her, synes jeg. Så! Jasmin! Okay, den er god, den her. Den er god. Den er rigtig god. Nøj, den er sur. Ej, en pæn målsfisk. Nå. Lad os lige se, om det her kommer til at fungere.
Meget, meget lille en, men den er der. En super, super flot lille ørred. En lille fjordørred. Med fedtfinde og det hele. Får den lige friheden igen. Tak for kampen.